Og velkommen til. I dag der spiller vi Duo med Noffen, og det er simpelthen helt normalt Duos. Og jeg leger med Infantryen. Og den er jeg altså bare glad for, at der kommer tilbage, fordi nøj, den er sjov at spille med. Og den går bare ondt. Altså, jeg spillede for det meste med den i blå og grøn faktisk, fordi jeg ikke lige var i nærheden nogen sted, jeg kunne upgrade den. Og bare det, den er blå, der skader den 40 i kroppen og 80 i hovedet, og man skyder altså ret hurtigt med den, og der er first shot accuracy med det samme, og uha, jeg har ikke kunnet læse den endnu selv, hvilket er meget rart. Når jeg først bliver det en gang, så kan godt være, jeg synes, den skal nerfes lidt. Men lige nu, der er det faktisk meget dejligt, at den gør en masse damage. Men ej, hvis jeg skal være realistisk, så tror jeg, der går ikke mere end et par uger i hvert fald, hvis den bliver i spillet, før den nok er nerfet lidt. Enten i damage generelt, eller også måske sådan, den ikke skader dobbelt i hovedet, men kun en halv, for eksempel. Men den er stadig ond, og vi havde nogle rigtig gode games. Startede lidt skuffet, men det gik meget godt til sidst. Plotsede lidt op et par gange og sådan nogle ting. Lad os bare komme i gang. Så det er en kommentar på det skin, jeg valgte at tage på i dag. Jeg regner med, at du var sådan... Oh. Det er da også skin, du godt kan lide. Men jeg har ikke set det jo. Du kan da se det oppe i hjørnet. Nå! Det der Baywatch-tøsen. Ja. Yeah. Det er lige dig. Fra hvad? Sæson 4-5 stykker? Ja, noget i den stil, ja. Jeg kan ikke huske, om det er 4-5. Hvor det er en AI sådan noget, så random. Han har ramt 22. Nå, okay. Så ja. Gider jeg ikke at bruge skyde på den, når du alligevel er i hovedet. Wait. Jeg tror, du var død. Det ligner ikke et AR-skin. Eller AR-navn. Nej, men det var det. Oh, holy. Jeg troede, du havde ramt ham nok. Okay. Og så rammer jeg ham sådan her. Nej, jeg havde kun ramt ham 1x22. Så tænkte jeg, du er så tæt på, så jeg gider ikke bruge min skud på det. Det kunne have gået rigtig galt, det der. Så du er sådan en der gerne vil have taget damage i dag. Åbenbart, ja. Oh, fuck, han er der. What the fuck? Han shaker. Det var slet ikke, jeg havde. Og det var også din væg. Og jeg fik lige shockwaves og en mechanical boo. Men jeg tænkte, at jeg skulle redde dig, så havde jeg ikke den tid til at... Hold dit. Nej! Jeg tænkte, han nok ikke ramte mig så meget på det korte tid. Det gjorde han. Ej, jeg skulle ikke have stukket den så. Hvem bonkede mig? Det var da måske mig, som det var der. Ui. Okay, hvor lidt. Ej, jeg kan godt believe. Ej, det er måske lidt for stejlt nu. Wait. Ja, det kan jeg ikke. Ja. Yeah. Lean up. Ramp ham 19. Oh. Let's go. Wait. Nøj. Jeg vidste ikke, at man kunne skade ved at køre ind i andre biler. Nå. Han vil have en meget gerne boomer. Han ligger med, at hans marker er død. Jamen, han skyder det. Han rammer 89, sådan ud i zonen. Åh, laseret! Han lærer det. Åh, oh, nej. Mig. Den kan sagtens nå ind, den her. Wait, Nuffy. Jeg har et idé. Vær lige chauffør. Jeg har ikke så shockwaves. Lige så det stadig virker. Ja. Yep. Det er meget bedre, det. Åh, smooth. Næsten. Jo. Smooth. Lige uden at Mr. Man. Ej, det var fejl. Jeg tror ikke, vi har nået det. Skal vi give godt sniper? Det er lidt lige sammen, hvis jeg kan få et clean skud her. Jamen, hvis vi begge to kan, så vil det jo være bedre. Er du klar? Ja. Nu. Jeg rammer 89. Jeg rammer også 89, så han er rimelig... Egentlig brugt, nu kommer der nok hans mate. Nå ja, jeg kan sgu da også chokke fremad. Wait, nå, Ratham fik ham. Ja, hvis jeg lige kan... Prøv. Fik han ham? Det tror jeg. Næh, det, jeg fik ikke killet. Hvor er der en guldpum? Jo, fuck. Ah, wait, infantry. Oh, fuck. Jeg hjælper. Jeg tror, at jo, jeg der tror... er flere repsorer. Ja, oh, fuck. Headshot, boom! Nice. Jeg kunne ikke finde line op. Jamen, der har jeg også et tutorial, skyld. Det er rigtigt. Og en busk også, så han skal også lige... Ham der! What the fuck, jeg er en fucking laser! Hvad er det der? Nej, ikke den. Hvad er den? Ja, okay. Den skal. Jeg ville jo gerne haft en bedre infantry, den her. Altså, han er virkelig ikke en gamer. Nej, jeg kan også se det. Der var også en zone. Jeg fik ham. Nice. Og han tager også på hovedet, det er derfor. Hvad? Hans navn, det var på hovedet. Ja, okay.
Det er klart, han ikke rammer. Hvor er nok en over sydøst. Han slags gældig mod mig. Ja, nok. Eller død. Nu fislæger. En duer en sol. Den frø til højre for dig. Okay, jeg tager den. Got it. Thank you. One shot, one kill. Du er bare bedre. Kom en bag dig, bag dig. Derude, hvorfor du dropper frøen faktisk. Åh, oh. Han er blevet sendt spiller. Død. Jamen, okay. Så jeg har bare ikke for fravær lige nu. Au. Nice, kunne jeg komme ned til dig? Oh, let's go! Ja, yes, yeah. Så viser du alligevel lige, du er the ultimate gamer. Ja, med shotgun. Og så tænker jeg, at jeg havde en AR, så ville jeg bare... Så trykker jeg bare én gang og holder i bund. Og så rammer jeg med headshot. Så jeg har 80, så dør han. Så kan det også være lige meget. Jeg synes, jeg kan bare ikke få mig selv til at bruge de dårlige infantry, fordi jeg synes, de lyder så dårlige. Men de gør stadig ondt. Altså bare, jeg har en blå en. 80 i hovedet. Ja, det er sygt. Men... jeg kan ikke få mig selv til at bruge dem, hvis de ikke er lilla eller guld, fordi jeg synes simpelthen, de lyder så skrald i forhold til den anden. Ja, det lyder da satisfying, sådan lidt. Bonnie. Oh, great mind thinks alike. Great things mind alike. Også det. We mind alike. We mind all day. Nej, det er mine. Vi tænker også hele dagen. Det gør vi. Faktisk. Ja, faktisk. Ja, ja. Korrekt. Måske ikke dig, men... Nej, nej. Jo, jeg prøver, men nogle gange har jeg bare lidt svært ved det. Tænk på, hvor primitiv den her by er, ikke? Ja. Hvordan har de så julelys? Og hvorfor har de julelys? Ja, hvorfor har de også det, når det... Det er jo, ikke, det er jo pænt meget ikke december lige nu. Skål. LOL! LOL! Frank, Frank! Havde du fuldstændig glemt, det ville ske, eller vidste du godt, det ville ske? Jeg havde godt en idé om det, men jeg tænkte godt, at du var venlig i dag, men det var du ikke. Altså, der var masser af grønne buer i Bonnie, men jeg havde ikke rigtig plads til at holde i. Nej, jeg er lige gammel og parkour her. Hvor god er det? Du sender parkour nu, Uffi. Oha! Hvor langt ryger du med kylderen? Han må skyde efter mig, Uffi! Uffi, der er noget! De tænker, what the fuck is happening to a chicken, man? Hov her. De rører ned nu. Okay. Det er ham, der er der lukket. Ja, ham. Men jeg har sgu da også 4 shotten. Ham der er der nok. Eller nok skyde godt. Ham der er der lukket. Han er nok nu. Ham. Cracked. Cool. Shit, der er flere folk. Hvor de andre var? Vil jeg gerne nok ham her. Wait, du har et mærkeligt flægt, det der. Det ser voldsomt ud. Jeg er hoppet, men... Ja, men det er bedre så. Okay. Jeg finder lige kampen. Okay. Jeg burde også bare hoppe, sådan der. Og så skal jeg måske lige skrue ned for kampen. Jeg ved ikke, om du kan... Jeg ved ikke, om du kan fornemme, at det er højt. Jeg har en idé om det, jo. Jo, det har jeg. Ja. Der var der en mere. Og han er fuldt skørt. Oh, en mere, en mere, en mere. Loads of damage. Han har en hurtig shotgun. Ja. Så keep your distance. Og han vil ikke bruge noget andet. Oh. Juan. Åh, den går ondt. Juan shot is all it takes. Du folk i det. Ain't knocked. Nice. Det var ikke langt. Nej, jeg ramte lige noget på vej. Jeg overrasker mig hver gang, hvor langt vi kan. Ja, det er helt vildt. Men jeg ved ikke. Nu går jeg så også lige ud. Jeg kan faktisk godt bruge en lille infantry. Jeg kan faktisk godt bruge, at du lige holdt din kæft en gang. Okay. Den lille poppen kunne jeg også godt bruge egentlig. Men jeg vil hellere have en lille infantry. Men jeg troede vi havde snakket om det der med at snakke. Okay, men jeg holder bare kæft så. Der er ild herovre. Jeg skal nok holde kæft. Okay, ja. Da... Jeg ved ikke, om dumme jeg er. Og så du må godt snakke, okay. Selvfølgelig må jeg snakke. Hvad har de nakket?
Det er sat med dårlig stil. Jeg har lige gerne taget alle mechanical bars, men mand. What? Okay. Jeg begynder. Cracked. Han er død. Cracked. Det var måske den forkerte, du lige crested her. Mate. Og nu Fi. Ja, Fi. Tror du, vi kan komme... Hvor langt tror du, vi kan komme op til dem her? Nej, det var dårlig en. Nej, der var tre vejen. Har du en mere? Ja. Send os. Jeg er ligeglad med, om vi er røde i zonen. Let's go. Nej. Oh shit. Åh, du har heldigvis stoppet der. Men hvorfor kørte du ikke med ind? Jamen, det var en fejl. Ej, hvis vi lige havde splittet dem helt. Ej, det kunne være... Det var close, det var. Ja. Men er der nogen herinde egentlig? Der er nogen her! What? Wait. Tag OP. Ja. Ej, jeg er jo meget vigtigt. Vi har ramt kun halvdelen. Prøv at tænke, hvis jeg splittet dem. Jeg ikke er død af det, men det ville kunne noget. Det ville kunne rigtig meget. Det havde været et stort øjeblik i Get In. Ja, det havde det godt nok. Rusland ville være rigtig stolt. Det er W Warriors. Det er Rush B, det er det. Ja, det er det. Han cracked på dig også. Nice. Ja. Og ham den anden, han har cracked også. Okay. Jeg tror ikke, han har haft tid til at heal særlig meget. Han rammer 70. 70, skyder. 70? Ja, han rammer 70. God gamle 80. Det er også skam, at 80, det... Det lige jeg har sådan lidt et life of its own. Han er lige smidt... Han smidt en stor skjold, eller... Nej, nej, han åbnede den der sikkert. Er det meget nu? Hvad skal han med sige? Hvad skal han med en shotgun nu? Åh, den er voldsom. Og jeg kunne bruge den i blå i dag, og den er alligevel det er bare... Bang, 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 bang. Lyd. Nice. Et HP. Og en drøm. I mat. Hvorfor er den der ære, der begynder at skyde til ryggen? Nå, han er overfighten med dyr. Okay. Det vil jeg hellere. Hvor er det dyr, han skyder på? He is shitting on the dyr. Vi skal have fundet mig en bue, og sådan er det. Jeg er lige død til en loot shark. Du hader at se det. Kan du godt høre mig? Kønne? Ja. Hej. Og lige nu, for jeg får dig mod zonen. Believe. Fuck. Wait. Piss. ej, de røg langt. Dommer. Prøv at sidde inde ved min vej. Ja, så er der noget. 84. Han er herinde. Oh, what? Okay. Han havde sgu ikke tid til shockwave. Han har også godt loot. Han har to buer. Dobbeltbue meat. Ja, jeg vidste, han havde en ildbue. Jeg skulle... Fordi ham derovre er en... Front. Jeg skulle bare skudt ham to gange en dag. Jeg tænker, jeg bare lige... Lige peak en gang, og rammer ham i hovedet. Den gør så ondt. Den... jeg er så glad for den. Tada! What? For bot? Den first try? What? AI'en. Jeg kan ikke... Altså, der er botten simpelthen bare superior. Okay. Kønne, are you good, fam alarm? Ja, ja. Og de er begge to. Jeg er helt good. Wait. Ej, du har selv farmet det der. Jeg er good. Ja, det er dem her, der er blevet af væk nu. Hvor er det? Det er god. Det var en rigtig god sætning. Jeg kom bare ord ud af munden på uden jeg anede, hvad der foregik. Det er sådan, har du set, er det nok ikke set Landmand søger kærlighed nogensinde, har du? Det er ikke lige min kvartering, men der er sådan en anden, men jeg ved, hvad det er. Ja, der er sådan en anden, han var her cute, sådan, kærligheden, den må jeg nok erkende, at den har jeg haft. Mistet. perfekt timing, det sådan, den har jeg haft. Mistet. Genialt klip. Det er sat gamer, ja, det er det nemlig. Okay, nu er det mig, der bare tager en blue point, høj! Nu er Fee, you stupid!
Og jeg kommer en anden. Vi kan sidde over. Det er et gameøjeblik, det her, Kønne. Det kan jeg lige så godt sige. Og jeg fik også lige mit kill. Alt er perfekt. Ah, fuck! Ah, shit! Det er ikke et gameøjeblik, det her. Nu får jeg ikke få dig med. Jeg dør i zonen. Nej, medkittet. Nu kan du ikke nå det. Du er død. Nope. Uff, du er ikke død. Det er en, jeg dør. Du kunne lige have taget noget med til mig. Shut up. Jeg havde pistolen i mit normale shotgun spot. Men den ene, han er low. Ja, nice. Jeg dør her. Fuck. Og først da jeg spot ham, hvis han når at dø. Oh fuck. Der er andre bag os igen. Hvorfor er det folk, der er nogen bag os hele tiden? I don't like it. Ingen match. No, don't do that. No. Don't. No. I said no. Skuffet. Ah, det siger du ikke. Det er 19 minutter på en freaking bruden. Det er lidt små skuffet. Det er det der. Oh. Okay, Matrix man. Hvad siger man, du blev set derfra? Ah, er det? Nej. Altså, det er lige før, du kunne snakke. Ja. Får bare ikke rigtig hans loot af det. Nej, det er det, der er ærgerligt. Er der noget skjold? Nej, det er ikke skjold. Så sidder jeg med fuld HP og en cool infantry. Ah, men altså, det var også lidt for skoft, det der. Altså, jeg skal først. Fuck, jeg troede faktisk ikke dernede. Nej! Jeg får en fuck mange nades. De er glade for de nades, der var. Ah, en chok. Sådan en Oh shit, Jesus, på en scooter! Vent, jeg troede, jeg kunne gå ned der. Jeg troede ikke, der var bygget. What? Jeg er død. Det var ikke meget damage, den skadede i hovedet der. Nu kom den anden bare ned og healer. Let's go, champ! Poggers. Poggers i chatten. En big pump, hvis du lader sådan en. Nej, jeg har en... Jeg har noget, der er bedre. Meget bedre. Det er så godt. Maybe. Måske tre gange så meget. Det er måske tre gange. Nej. Det er måske i overkanten. Dobbelt så godt den. Nej. Ikke rigtigt. Jo. Det er dem. Ja, det er dem. De kommer på dig. Tak. Lad være med det. Det er minus consent. Faktisk rigtigt. Han gjorde ikke min væg! Han er hvid! Der er to. Hvad er ikke ham, der er hvid? Han døde i zonen. Hvad er det, de sker? Tænk, han blev nok, der en, der er død. Lol. Jeg nåede for dig med her. Lol. Nå. Okay, jeg troede bare, den der kiste der var en anden farve på kom ind. Er det ikke sådan, det var en big chest, er det ikke? Jo, den er over, fordi den er den der inde i. Wait, hvorfor? Jeg smidte min shotgun, der. Jeg godt, jeg den har jeg aldrig lavet. Nej, der er du ikke. Jeg shot away forvejen. Han er godt nok ikke hænder på den bak, der. Jeg er på den bak, der. Jeg er blevet knocked af en pue, og han stopper med at skyde. Nej, det er ikke ham, der blev knocked. Han ramte 41 derop. Det var ikke så meget. Han har den der. Okay, selvfølgelig har han det. Fed. Han lige... står hardpeak ud til højre. Det er de sidste to. Ikke give for zonen. Jamen, fedt, give zonen til dem, der har det bedste selvfølgelig, udgangspunkt. Selvfølgelig gør det. Det er sådan, spillet fungerer nu. Jeg er nødt til at skubbe op på high ground. Ja. Spillet fungerer, ikke? God high ground. Hvor den anden, han nok bare står nede heroppe. Jeg prøver at sende mig selv og ham ud i zonen. Hvor er det ham, der har den der? Ja, det er det. Det tager de en værd, de kan spørge.
Det er sagt nogle gamer, der har sådan noget der. Vent! Ja, jeg ved ikke, om jeg kan komme ud. Jeg fik ham her. Nå, men knockede... Jeg fik ham her. Knockede du ikke kun? Jo. Jeg first. Ja. Jamen, han døde? Nej, jeg firstede. Nå, du firstede også? Ah, okay. Bare stod hernede og skulle spleef. Han er ikke en gamer. Help mig! Wait, why not? Wait. Ved du hvad, du skal med? Han skal nokkes med en han er, penis. Ja, det er godt, vi fik ham den anden, fordi ham der, han, ja. Vil du bare have ham? Ej, vi skal lige lade ham. Ved infantryen? Vi lader ham lige kæmpe. Kan jeg ramme ham en gang mere, tror du? Jeg prøver lige at se, om jeg kan ramme ham en gang. Sådan der, ja. Han er 35 hvid. Ram væk. Ja, det er meget bedre sådan også, her. Du er også omkring lidt under... Oh, shit! Lidt under 50. Nu er vi ikke skulle dykke ind. Værsgo. Var det infantryen? Ja, lige i hovedet, du. Kæft, du er nødt til at lægge mange gange i det game. Det er noget, det er skuffet. Ej, det var fandme skuffet. Øjhæ. Er det godt, ham den sidste går ind i stor gamer som hans mate, for hold kæft, han var irriterende. En gammel. Uha.